Der er en mærkelig ting ved ham. Det er den eneste, jeg kan se. Og det er den, at han absolut synes, at politik er det mest interessante i denne verden. Der er politik i næsten alt, hvad der foregår omkring en. Og det vil sige, det politiske arbejde bliver altså sådan en meget total tilværelse, som altså fascinerer mig personligt. Det ser sådan ud, at det må ende med en SV-regering. Jeg vil sige det endnu stærkere. Hvis ikke det ender med en regering, SV, efter de to partier i ugevis har holdt møder, så er de nogle kludermikler.